Er du træt, flusser, sidder du derhjemme og nusser, så kom ud og spil med alle de andre gamle tusser. De vil tage pænt imod dig, men håber, at du er i lille vej, så de rigtig kan gennembanke dig. Er du 60 plus, så sidder du derhjemme og nusser, så kom ud og spil med alle os andre gamle tusser. Er du en lille hej, så vil vi stå sammen mod dig, eller sender vi bare Inger Lise og Kai. Inger Lise og Kai, hvem er det? Hjemme og nu så og drikker en masse tjusser. Kom ud og spil med alle os andre gamle tjusser. Hvis vi siger, du er blevet lidt grå, og du har fået svært ved at stå, så skal du bare spille en alligevel. Ja, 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 lidt af noget, du helt bestemmer